October 10th, Sunday. It's the last day for the Vallasen bike park this season. They are closing it down for maintenance to prepare for the ski season. So yeah, we're gonna enjoy it and ride it. It's beautiful sunshine, couldn't be better. The weather is perfect. Du kører stærkt, mand. Vi skal lige have brændt meget. Ja. Vi har kørt den anden vej. Okay. Så du kan køre ned over det.
De er åbenbart spadret den. Hopper jeg lige dernede. Er det okay? Jeg har det på kamera. We have something else to try here. We have a lovely Canyon Sender, 200 millimeters of travel front, back. It's a downhill bike. It's Morten's bike and he's letting me try it. So I'm looking forward to try it on some laps.
Ryk på derude. Så fint med det. Så kører vi. Yep.
Det er roligt. Ja. Jeg er med lidt afstand. Det kører vi. Ja, det gør vi. Ja, okay. Kører vi.
tiden, vi er sådan nogle problemer over. Kører vi, ja? Yes. Du giver den bare gas. Al den gas, du kan, har lært. Woohoo! Du var her, jeg styrte i går! Hvorfor? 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 Nå, hvad synes du om Vallasen bikepark, Morten? Jeg synes, den er fed, og fed at være sammen med Chris fra Jylland. Jamen, tak skal du have, og lige måde. Håber, vi får en tur en anden gang igen. Ja, det er så håbentligt.